Nej, det er mig, der skal lede. Fuck, mand. Jeg ved ikke engang, hvad det her går ud på. Du skal bare gemme dig og så stå stille, fordi at så bliver du sådan en fast blok, så skal du falde ind i mængden af de andre blok. Så hvis du er et stykke, hvis du er en bogreol eller sådan noget, så er det en god ting lige at finde et sted, hvor der er andre bogreol eller noget der. For helvede, jeg hader at lede. Jeg er så dårlig til det. Ja, det var jeg i hvert fald dengang. Jeg var bare smadret rundt på alle blokker. Altså bare finde folk, som stadig bevæger sig. Ja, nemlig. Fik en. Åh, lol, jeg er så dårlig til at gemme mig. Nu bliver jeg bare stående, fordi jeg... Nu kommer jeg. Og æder jeg. Okay, hey. Nå, det er ham den anden, der leder også, okay. Hvorfor er der ikke flere, der bevæger sig? Hey, der er ikke en her. Hey, gå væk. Jeg kan se dig, Rasmus. Ja, det skal du ikke sige, jo. Det er lige meget, du finder mig ikke. Hey, jeg har en kage. Og det er dig. Nej, det var det ikke. Fluffy the Master. Jeg har fundet tre indtil videre. Hvor er du, Patman? Batman! Ej, nu er vandet her frossen. Det var det ikke, da jeg prøvede det. Eller, da jeg spillede det før i tiden. Fuck, hvor nederen. Oh, Batman! Hvor er du? Ej, Laura er blevet fundet. Hun tager nederlaget meget tungt. Ja. Ja. Jeg sætter mig over i et hjørne og graver. Nu skal du også lede efter folk, jo. Åh. Åh, shit. Nej. Okay, jeg har vist. Der er en, der løber her. Jeg har dig. Ha, dumme svin. Okay, hvor fanden var det, Batman er overhenne? Jeg har ikke mærket mindre det her. Var det her, om du var? Ja, der var det vist. Nej. Jo, det var. Jeg flyttede mig. Åh, helvede, mand. Det er så meget sjovere at være at gemme sig. Ja. Yeah. Utrolig uheldig, jeg lige er den første af 24 personer, så skal jeg være den første, der skal lede. Jeg plejer at race queen, når det er. Netop som vi er begyndt. Jeg er bare så nede, når sigerne de lever. Ah, ja. Ah, det er så også længe siden, jeg har prøvet det. Jeg tror faktisk, det er i hvert fald et år siden, jeg sidst prøvede at prøve her i Hide and Seek. Jeg droppede det efter, at den der effekt kom med, at hvis man slog for længe på ting, så var det, at der kom en irriterende lyd. Jeg ved ikke om, at den er stadig. Det var den, der lyder alligevel. Den er stadig, når det er, at man slår for meget. Jeg ved ikke. Jeg spiller aldrig med lyd. Nå. Det er da underligt. Du er underlig. Jeg vil nogle gange, når jeg spiller, hvad hedder det? Hunger Games, så Strategames. Ja, så kan man høre, når der er nogen bagved, så. Laura, må jeg låne dit enchanting table? Nej. Åh, hvorfor ikke? Fordi. Må jeg låne det nu? Hvor er du henne, Batman? Batman! Stadig 8 tilbage, hold da i kæft. 7. Batman! Jeg tror, jeg vinder den her. Batman! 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 Hey, vent. Jeg kigger egentlig forbi mig. Hvor er vi? Jeg prøver at tage en af mine fortrop i gennemsteder. Fandt du en? Ja. DJ Jelly Bean. Fuck, hvor gælder jeg. Fuck, ikke skudt om. For helvede. Der var bare ingen her omkring. Altså lige de sidste, der er svære at finde. Ham der Maxi Cool, han er totalt tydelig at finde skudt.
25 sekunder, gutter. Hey, hey, hey. Dumme svin. Nå, det er jo, det var ikke dig. Hvor mange er der tilbage? Fuck, jeg vinder den her. Er det mærke det? Hov. 6, 5, 4, 3. Mange er der tilbage? 4. Nå, fuck, du er god. Hvor er du henne? Playboy Patman, som et stykke 3. Hey. Jamen, så vandt Patman, vel? Wow! Ej. Er det Batman? Haha, jeg var trist. Ej. Endelig, er det ikke mig, der skal lede? Jeg er ikke. Oh, fuck. Beep. Jeg er så dårlig til at gemme, men i hvert fald. Ej. Det her sted kunne være sjovt at gemme sig. Ding. Kom nu, gem mig. Det er så åbenlyst, det sted, jeg står her. Okay, okay. Der er altid så meget med hjemme, så der. Nu skal jeg bare stå her og vente. Hey, jeg har en cookie. Nej. Jeg siger ikke noget. Okay. Jeg har sådan en yndig lille armbold. Smut med jer. Med armbold. Smut med jer. Okay, så stiller jeg sig. Sjov. Men det er så kedeligt, at jeg skulle gemme sig, fordi så står man bare her og venter. Ja. Hvis man har fundet et helt godt sted, så er der jo ikke nogen steder, at... eller så skal man stå her helt vildt. Hey! Hey, der er en anvild mere. Åh, lol, du dårlig, Laura. Tak. Laura Finnerup. Det kunne være, det er min skyld, jeg har prøvet det her. Der er en armbold oven på mig nu også. Hey, forsvind med dig. Smut. Smut. Det er egentlig sjovt, fordi inde på serveren, altså... Man behøver jo ikke læse reglerne, hvis man bare tænker sådan... Hvis man har sund fornuft, ja. Ja, præcis. En mørre fører sig også. Hallo, for helvede, så skal jeg stille. Hey. Wooden sword. Man kan jo tænke sig til, at man ikke skal... Man kan se lavere. Det kan jeg også. Ah, det kan jeg ikke. Jeg kan se hendes navn. Ja, jeg prøver at se hendes navn. Nu kan jeg også se hende i øvrigt. Hallo, for helvede. Laura Finderup. Nu er hun væk igen. Jo, altså. Sådan fordi jeg holder kæft. Jeg overvejer at gå ind og dræbe Laura. Nej. Nej. Vi gør det på tre. Nej. Nej, nej, nej. Der er sin egen befarel. Jeg tror faktisk aldrig, at jeg har dræbt nogen, som er... Åh, det er jeg. Det er så sjovt. Som hejder. Jeg har gjort det før at sværet det blev tilgængeligt hejden sig. Det var også så sjovt. Så gjorde det med en hånd. Ja. Hvorfor det var fandme sjovt. Jeg kan stadig se det over. Hun bliver med at vade rundt i det samme sted hele tiden. Hvis de ved, at vi er her, så står hun på alting for at finde os. Martin, jeg går bare sådan og slår på hver eneste ting, jeg går forbi. Det kan jeg også slå, jeg har. Au! Nej, stop! Hey! Jeg har trømme at holde øje med Laura, så hvis jeg ikke engang var en, der kommer to mig. Hey! Hvor er I dårlig. Patman, han er faktisk ikke blevet fundet overhovedet. Nej, er det kun det. Det er navnet, der gør det. Det er dårligt, hvordan alting er blevet lavet om her, jeg synes jeg, på det her kort i hvert fald. På den her map her. Jeg kan i hvert fald ikke kende så meget af det, da jeg spillede den. Det er også klart, hvis dem, der bare kender med dem ude, end de kan finde alle. Jeg kan huske, at det gang jeg var i top 100 på det her, da jeg spillede de første par dage. Men så kom den irriterende lyd. Det gør jeg da ikke mere. Hvad er du for en blok, Patman? Jeg er en anvil. Ej, ligesom mig. Fuck. Du var ligesom mig. Ej, jeg var en... Hvorring. Nej, så er jeg bare sådan...
Hvad hedder det? Det var en crafting table. En workbench. Ja. Den har så mange navne, at det ikke er til at holde styr på. Ja. Så. Ui. Nu er der jo ikke nogen. Der er to tilbage, de gutter. Og du er den ene? Nej, jeg var blevet fundet. Er du blevet fundet? Ja. Hold kæft, mand. Åh, jeg var alene. Fuck, jeg er god, mand. Fuck, hvor det er. Ej, nu kom den irriterende lyd der. For helvede. Ej, ja. Så var der kun én tilbage på, når jeg er så mulig. Men du bliver da mindst fundet. Ja. Det er jo ikke så godt. Nej, én tilbage. Kan personen ikke skinne op eller sådan noget, som nemmere kunne se den? Var det, at dem hurtigt bare sådan går og slår på alting? Jamen, jeg er jo nødt til næsten. Der var en mudkip. Bare håb på en rom. Hey. Men så er det også en god følelse, når man endelig finder en sidste person. Men 2 sekunder tilbage. Det skal jeg ikke. Jo. Nå, han var en borger i jul. Det var altså. Åh, der er melon oppe i træet. Hvorfor siger de GG, når vi tabt? Good game, fordi at han den sidste var god til at gemme sig. Når man kan vælge en blok. Hold da op. Ja, det er ikke kun, hvis du har købt... Det ved jeg ikke. Jeg kan vælge 4 blokke. Det kan jeg også. Lol. Jeg hader at være beacon, fordi den er bare så tydelig, synes jeg. Nej, jeg skal lede igen! Hold nu kæft! Det er altid mig. Smooth. Jeg havde rage quit det, hvis det var. Hader at lede. Jeg æder med min kæde. Når man optager, så er det sjovere at... Eller så er det nok mere spændende at lede. Ja, det ved jeg ikke. Optager det? Hva? Optager du? Ja. Nå, okay. Vidste du ikke det? Nej, det havde jeg bare sådan 10 år. Det er derfor, Laura er så stille. Hun er nervøs. Sceneskræk. Hvor er I henne? Hallo? Jeg er lige heroppe. Du er heroppe, hvad? Nej, jeg sagde, jeg er lige her. Nå. Nå, ja, ja. Ej, okay. Jeg har eddermame fundet et drømt sted. Hvor er det henne? Her. Ja, okay. Der er du. Lige her. Der var du. Jeg har ikke fundet nogen endnu. Jeg skammer dig. Jeg går all in på at finde et nyt sted. Og jeg føler, at folk provokerer. Jeg tror bare, jeg bliver stået. Nej, jeg bliver ikke stået her. Okay, så bliver jeg ikke stået her. Ej. Bitch. Kom her. Kom her. Her, det er stedet, kender. Det er stedet. Så. Jeg fik en. Dumme sygen. Hej, der er en til. Dumme sygen. Jeg kommer og tager dig. Jeg kommer og knipper dig. Men du får mange, hvad hedder det? De der points for at være, hvad hedder det? Sikker. Hej, ja. Men jeg går ikke så meget op i point. Hey, han blomst. Nej, det gør jeg ikke. Technology. Shit, nej. Wow, ej, nu er fucking lyd der igen. Åh, oh, hey! Fem piger ind! Der var en, der begyndte at tæve mig. Jeg troede, han kunne dræbe mig. Hallo! Åh. Oh. Huh, det var smart. Hey, Batman, hvor er du henne? Nå, Laura, hun er også blevet dræbt. Jeg står og chatter med Laura. Ja. Det kunne være, at vi skulle lave en video og beskrive i stedet for, så kunne det være, at Laura hun sagde lidt mere. Nej. Nej. Så vil jeg først og fremmest være helt vildt stille. Nej. Det er en af de her steder, hvor jeg elsker, at der gemmer mest. Eller gjorde i hvert fald. Jeg kan se din arm, Rasmus. Hæ? En syge brusten tøst. Også med dræs. Oh my god. Du går til hernede. I lost my sword. I can't tame sit spørg. Kan du smide det, eller? Altså, jeg har da en ven, som mistede sin mobil. Fordi at hun...
Hun lå på gaden og skulle have den frem, så mistede, så glemte hun at tage den med igen. Altså, det har så meget. Genialt. Min søster glemte på et tidspunkt sin telefon ud på toilettet på McDonald's. Det har jeg også gjort. Det gør min far hver gang. Nul. Jeg har tit glemt min telefon på toilettet. Ja, men det er ikke nyt på McDonald's. Nej, ah, okay. Det kan ikke ligge. Åh, det er godt sted i hånden her. Hvor er du? Del dine hemmeligheder med mig. Jeg er ved siden af en, der hedder hvad hedder han? Okay, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, han ja. Eller også fik hun bare et anfald eller sådan noget. Jeg siger jo rusten drøs. Nej, men jeg fik bare et anfald. Jamen, det er lige det. Nå, men ja, det hænder jo. Jeg ved, Patman er et eller andet sted. Ja. For han kan jo se mig. Jeg er en anden bil. Eller en beaker. Jeg er en beaker. Bacon? Ja. Eller noget. Nu dropper jeg i hvert fald en beacon. Ja, der er ikke en beacon. Åh, der var en beslået her. Jeg siger bare, hvor du kigger efter dem. Der er en, der beslået her, så der er en tæt på her, tror jeg. Wow. Ej, hvor... Ej. Ja, der er... Nå, der. Eller nej. Hold nu kæft, man. Hvad fanden er der? Jeg er faktisk lige under laverne. Lige under min. Wow, hallo. Tak. Så går man videre. For helvede! Nej! Hov, den løber! Den løber! Laura blev dræbt! Blev hun dræbt, selvom hun var leder? Jeg både dårlig til... Ja, slås. Åh, jeg vandt. Fedt. Ja, der var også pænt mange gemmere her. Jeg blev med at stå i det samme område, fordi der var en, der blev med at slå på mig. Men jeg vidste ikke, hvor han kom fra, eller hvor han gemte sig.